Jeg ligger den ikke på YouTube. Ja. Jeg skal da lige at sætte noget musik på. Nej. Har du... Nej. Det kan du sætte på. Jeg gider ikke at sætte musik. Hej. Ja. Og du ved godt. Jeg har lige fået ud af det. Hummer. Det gør vi jo også. Mine venner kan ikke finde ud af det. Ja, det sagde jeg også første sang. Der er Anne. Ej, det er noget, du sagde. For Anne kommer denne vej. Det går ikke. Lige chokolade og hvor Anne. Og hvor Anne. Bliver bombarderet.